DM i sjælkasteløb, det er det, der skal foregå her på Rådhuspladsen i dag. Det er en kæmpe dag. Der er familier, der har været med lige fra juni måned. De har gået og bygget på deres bil, de har finpudset den, de har justeret på hjulene. Vi er meget spændte. De har løbetrænet, de har gjort alt, hvad de har kunnet for virkelig at levere det bedste i dag til finalen. Det er fantastisk. Det bliver skægt. Godt. Er alle tre hold ved at være klar? Finalen bliver afviklet ved 2 løbsklasser. I familieklassen, der er de selvfølgelig i familie hinanden i en eller anden forstand, og føreren der er under 15 år gammel. Og i entusiastklassen, der er føreren så over 15 år gammel. Klar. Parat. Start. Hold nu jeres baner, ja. Ind i første sving her. Hvordan går? Vi kan sagtens mærke, at vi nu er nået til finalen i København. Der bliver virkelig gået til den. Altså, der bliver ikke givet ved nogen hjørner. Nej, vi har styrt det i Michelin-kurven op igen. Skynd jer! Ja, det gik sådan. Det var hårdt, og der var kamp om pladserne, og alle knep blev brugt, så vi fik kun 3. plads desværre. Der har heldigvis ikke sket noget alvorligt, og de har været søde til at hjælpe hinanden. Og de har været rigtig, rigtig gode, og jeg synes, der har været masser af fair play. Nu skal vi op på podiet og fejre på en 3. plads, så det er meget godt. Og han pokal. Godt for dig. Jeg håber virkelig, vi kan få lov til at afvikle det igen næste år. Det har været kanon sjovt, både for os, for Volkswagen og for alle de familier, der har været med. Hop så, far! Løb! Rundt i det sidste sving, vi har en vinder, mine damer og herrer. Klar, var det flot! Vi vandt! Var du god med?